Nu har I så været inde og tale med udvalget, hvordan I fik noget ud af det. Mit indtryk er i hvert fald, at de er der lydhører over problematikken. De vil meget gerne hjælpe os. De vil meget gerne hjælpe os med at give tryghed til befolkningen, så at de ikke føler sig overrendt. Om det så er det, det ender med, det ved jeg jo ikke noget om. Vi vil jo egentlig gerne have et totalt stop, i stedet for kun den her trygge fornemmelse. Det kan nemlig godt være falsk. Men bare det, de tager vores bekymringer alvorligt, så er jeg jo lidt glad alligevel. De lyttede til os, og vi fik sagt stort set det, vi gerne vil. Tror du, at det bliver et totalt stop for skifergasboringer i Danmark? Det bliver det i hvert fald, inden jeg lægger mig. Hvordan kan du være så sikker på det? Fordi det bliver det sidste, jeg gør.